immer du. Schluck vom Fernsehen. Stopp, Video und du hast nicht die Glotsche erklärt bei dir. Schluck, Kamera, nun! Den danske rapper og sanger Natasha er død. Danmarks reggae-dronning nummer 1, Natasha Saad, omkom på tragisk vis. Hun var på Jamaica for at sparke gang i det, der tegnede til at blive en international karriere, men i stedet døde den danske reggae-stjerne i en tragisk bilulykke. Efter alt at dømme var hun på vej hjem fra et reggae-arrangement sammen med veninden Karen Mukupa, som er uskadt efter ulykken.